Goddag. Godt at møde dig. Ja, i lige måde, Ellie. Jeg har faktisk glædet mig mega meget. Er det rigtigt? Ja, det har jeg. Ej, hvor godt. Nå, men kan du ikke lige starte med at fortælle, hvad du hedder, hvem du er? Jamen, jeg hedder Mathilde. Jeg er 16 år gammel fra Nordjylland af. Hvorhen i Nordjylland? En lille by, der hedder Ålestrup. Ålestrup. De fleste kender mig nok fra X-Factor. Ja. Ja. Du har været med i X-Factor. Ja, der fik jeg andenpladsen. Ja. Hvordan var det? Det har været mega sjovt at være med, synes jeg. Ja. Men jeg er også jeg er glad for, at det stoppede nu, fordi det var lidt en stressende sæson. Hvis vi nu bare havde spulet år tilbage, og det var os, der var med sidste år, så havde vi jo kommet ud og spille alle mulige steder. Åh ja, I kan ikke komme ud og nej, spille. Nej, det er jo det. Eller? Altså, jeg var godt nok ud at spille her i Forop Sommerland her i... der faldt jeg ned fra scenen, eller det var, jeg skulle hoppe ned, så... Fordi jeg ville sige hej til en lille pige, og så det, jeg hoppede ned, så... Det gør ondt. Men det er i hvert fald blevet bedre, så jeg rendte bare rundt og blev smerten i mig. Hvor kommer dit efternavn fra? McCaffey? Caffey. Jamen, jeg er amerikaner. Er du amerikaner? I'm American. Nej, altså halv amerikaner. Min mor, hun er faktisk halv sort amerikaner. Eller mørk, eller brun, eller hvad fanden man nu må sige. Det er din mor mulat? Ja, min mor er faktisk mulat. Du er afroamerikaner? Ja. Hold nu kæft, det har jeg aldrig vidst. Nej, jeg har aldrig nogen ting kunne fat på. Nej, det siger de fleste, men hvis de ser mig bagfra, så kan de godt spotte det. Men du synger jo. Ja, og det kommer ikke fra nogen af dem overhovedet. Slet ikke? Nej, ingen af dem. Ikke engang min søskende. Fire brødre? Jeg har fem. Fem? Ja, og så en søster. Er I syv børn? Ja. Så det er sådan lidt sjovt, jeg bare lige har fået skudt alt det der til mig, og så har jeg fået noget, som jeg ikke ved, hvor kommer fra. Jeg vil jo rigtig gerne være sanger i fremtiden og sådan noget, og skrive også mine egne tekster. Gør du det? Ja, det gør jeg. Jeg rapper faktisk. Nå, okay. Er det noget, du har gjort før? Faktisk noget, jeg har gjort i lang tid, men som jeg ikke rigtig har nævnt rigtig så meget om i løbet af X-Factor. I X-Factor, der var jeg mere en karakter. Jeg kunne godt lide det der med at sætte sig ind i en person, du ved, og så prøve at være hende. Ja. Popprinsessen-agtig. Men det var slet ikke dig, eller hvad? Ikke 100% mig. For eksempel, nogle af de sange, jeg sang, de var mig, men så var der også bare nogen, hvor jeg var sådan, at det var aldrig nogensinde noget. For eksempel Sweet Dreams, jeg kan godt lide sangen, jeg elsker sangen, men det var aldrig nogensinde noget, som hvis jeg var sanger selv, jeg ville kunne skrive. Hvem er du inspireret af? Min mor. I stedet for, at jeg render rundt og ser op til så mange andre, og jeg har så mange som idoler og forbilleder. Altså, det er jo fedt nok at have, men så synes jeg også bare, man skal huske på, at det er sig selv, man til sidst skal danne. Ja. Så man skal huske... Har du fundet din stemme? Nej, ikke helt endnu. Men det er jo også derfor, at jeg ikke rigtig har turet sådan at komme ud med alt mit rap og sådan noget. Det er jo fordi, at... Hvad rapper du på dansk eller engelsk? Jeg er på dansk, men jeg kan også godt på engelsk. Prøv at fortælle mig, hvad rapper du om på dansk? Jamen altså, det er jo meget forskelligt. Altså, jeg tror, jeg tager lidt grin på folk i dag med det der her med, at jeg er så ung. Jeg har f.eks. en sang, hvor jeg ikke lige finder det. Ja, lad os lige... Vil du høre det? Ja! Jeg er ikke ligesom andre, jeg tager ikke stoffer her. Derfor jeg er syg nok i hovedet til at få en psykose lige nu og her. Jeg tror, jeg laver en streg, men ikke den streg, du kender til. Jeg laver en streg på din mand, så han kan ligge stille. Har regnet ud, hvor lang tid det tager for at binde et ræb. Men aldrig nogensinde regnet ud, om det bliver i dag. Jeg kan ikke stole på nogen, men det er en anden sag. For dem, der var der dengang, de er her ikke i dag. De fleste rapper her kunne have været min far, så jeg spytter rimen ud, fortæller, hvordan det ligger. Så godt, så flot, de fleste her gerne vil knippe mig. Hvem er det? Jeg kender ham godt. Han var sammen med hende pigen lige inden vi slog op. Men det var godt, se ham nu. Han ligger og tækker og spiller pictoproblemer. Hans dame, hun bruger at lide mig. Hey! Hey! For det er sådan helt varmt. Jeg bliver altid så generet, når jeg skal rappe så meget for folk. Fordi, du ved... Tak, så tak. Så slår hun tøjet. Men grund til, at jeg ikke selv tør at brage ud med det lige nu, det er fordi, jeg kommer lige fra X-Factor, hvor jeg har... Altså piger under 12 år, som lytter til mig og som skal se op til mig. Så jeg bliver nødt til stadigvæk lige at være et forbillede, og så hen ad vejen. Så kan du blive hende, den dirty. Ja, eller så bliver de også ældre jo, altså med tiden. Og så følger de med mig, altså det er det. Hvad er dit yndlingsord? Exceptional. Exceptional. Hvad er dit hadeord? Tissekone. Eller trusser. Jeg var engang til lægen, ikke? Du, hun nævner ordet tissekone i vores samtale. Nej. Og jeg flovede mig bare over ordet, fordi det var som om hun kaldte mig
det, jeg har for en tissekone, var bare sådan, jeg, altså, prøv, det er sådan noget. For mig så er det, når børn har. Så er det sådan, jeg er ligesom ældre end... end en tissekone. Hvad skal der ske med din musik nu? Altså, hvad skal der ske fremadrettet? Altså, jeg har jo planer om, at jeg gerne vil flytte herover. Ja. Og bo hos min bror, og det tænker jeg vil gøre, fordi jeg gerne vil studere her. Hvad går du i nu? Jeg går i 10. Jeg vil gerne starte på HF, fordi ja, så kan jeg lave min musik herovre ved siden af. Ja. Hvorfor indspiller du ikke bare selv derhjemme, og så sender du ud? Jeg har ikke remedierne til det. Jeg har ikke sådan... Jeg har forstand på at skrive, jeg har forstand på at synge, og jeg har forstand på mit flow, men jeg er lige blevet testet ordblind. Nå! Ja, jeg har altid haft meget svært ved sådan... computer og ting, der stresser ens hjerne og sådan. Ja. Min klasselærer tog mig ud til siden. Vi har fået sådan en test for ordblindhed. Alle sammen i klassen. Og så sagde hun, at hun havde en tankegang om, at jeg måske var ordblind. Ja. Men hun tog så fat i mig igen om mandagen og sagde til mig, at hun vidste ikke helt endnu, fordi nu havde jeg åbenbart lige fået 10 i en engelsk opgave, du ved. Det har også været svært, tror jeg, for mig efterfølgende at have en plan for, hvad skal der ske nu, fordi du skal tænke på, i den tid, vi var med i X-Factor, så bliver vi, for at sige det som jeg siger det, vi bliver tørret af røven. Altså du ved, ja, ting kommer til os, og vi gør ikke rigtig noget selv andet, end vi bare skal åbne munden og synge. Det jeg synes, der var hårdt, det var, at jeg både skulle være min egen manager, jeg skulle også være Mathilde, jeg skulle også være hende, der skulle tage og synge. Så jeg sagde ligesom til min mor, jeg kunne mærke, at jeg blev stresset, jeg blev ked af det, så jeg sagde til hende, bror, jeg kan ikke være de her to personer, du bliver nødt til at gå ind og være min manager, hvis jeg skulle bruge det her. Men det fandme også bare svært, når det er ens mor, der skal rende rundt og være ens manager, når hun også samtidig skal være min mor. Ja, ja. Hvordan har du det i forhold til det pres, der er for sociale medier, for sådan nogle unge piger som dig selv? Jeg har haft det meget svært med mig selv. Altså, jeg har haft det svært ved at acceptere den måde, jeg så ud på. Jeg har haft det svært ved at sige, fair nok, jeg har skæve tænder, eller fair nok, jeg har en irriterende næse, eller krop, eller dit dat. Hvor jeg synes, at Instagram har været en pestilens for mig, fordi at jeg følte, hver gang jeg lagde et opslag op på min væg, så skulle jeg se ud på en bestemt måde. Altså, I scenesæt mig selv, hvor jeg bare... nu i dag har valgt at sige, prøv at det er bare fucking Instagram, om jeg har 30.000 følgere, om jeg har 9.000, eller hvad fuck jeg end har, så skal det jo ikke ændre på, hvordan jeg er. Nu, når jeg render rundt i dag, så er jeg pisse ligeglad med, hvad andre tænker om mig. Er du det? Ja, og jeg tror også, fordi dengang jeg var yngre, jeg har været i nogle svære tider med mig selv, med skolen og sådan noget, jeg har også blevet mobbet før, altså, og har været svært ved at passe ind, fordi jeg lige præcis var den person, jeg var. Ja. Jeg tror, det har pisset rigtig mange piger af, at jeg bare har været sådan en skovl af en skovl af en spade af en spade, du ved. Ja, ja. Og har sagt min mening om alt. Og det har nogle gange stødt folk, som har haft det svært ved sig selv, du ved. Fordi jeg har været god til bare at sige, fuck hvad alle andre tænker. Ja, ja. Og det er der nogle piger, der ikke kan tage, så derfor har jeg haft svært ved ligesom at passe ind i en gruppe sammen med andre mennesker. Er du troende? Nej. Slet ikke? Nej. Jeg tror ikke på Gud. Nej, men jeg tror på, at man bliver genfødt. Altså sådan der, når du dør. Tror du på reinkarnation? Ja. Det er fordi, jeg har haft mange sådan der flashbacks for noget, jeg ikke har oplevet, men som om, at det er en holdning, jeg har haft lige tidligere livagtigt. What? Ja. Jeg har utrolig meget dødsangst, for eksempel. What? Jeg er meget bange for at dø, ja. Hvorfor? Og jeg tænker faktisk nogle gange, at jeg har været et problem for mig, som jeg blev nødt til at snakke med mennesker om for at hjælpe mig. Fordi... Hvorfor? Altså, dengang min mor hun havde kræft, ikke, så skete der noget ved mig, det der med... Du blev bange? Ja, jeg blev bange for, hvad skal der ske, hvis jeg mister min mor? Hvad skal der så ske med mig, du ved, og sådan nogle ting. Og så fik jeg den vendt om til, hvis det var mig, der var i hele situationen. Du ved, fuck, hvad hvis det var mig, der skulle dø? Eller sådan noget. Min mor, hun er ikke død. Hun har det fint, nej, hun har er rask og sådan noget der. Men hun brystkræft? Nej, hun havde lungekræft. Ja. Forestil dig, hun har 4 i en vennegruppe. Min mor og 3 andre hendes veninder. 3 af dem dør, og min mor, hun overlever. Det er jo, så det satte også nogle tanker i gang, ikke? Gud. Ja. Hvad er din halskæde? Hov, hvad den er? Ja. Det har fået min kæreste. Nå, okay. Ja, han siger det, fordi jeg er nøglen til hans hjerte. Oh. Ja, og jeg går altid med den, og folk de spørger faktisk også, for den er sådan lidt anderledes end andre sådan dulle halskæder. Så jeg synes, at den var speciel. Ja. Så jeg går altid meget med fin. Den. Ja. Men hvad kan folk forvente? Af min musik i fremtiden? Ja, af Mathilde.
Hvad skal de glæde sig til? Jeg synes, de skal glæde sig til at se en person af mig, for eksempel, som jeg først sidder faktisk og åbner op nu. Ja. Som de kan høre meget mere af i min musik, det der med for eksempel med min angst, for eksempel. Folk, de tror jo, når de ser mig første gang på tv, at jeg er bare en pige med benene i næsen, men jeg er jo også svag, faktisk. Altså, at du kan godt se glad ud på facaden, men indeni har du det af helvedes til, og det der med at ryge, altså vanedannende ting for unge mennesker i dag, det der med, hvorfor gør man det her, som vi gør? Det er noget, jeg gerne vil have sat fokus på, for eksempel i min musik. Det er også det jeg lige rappede for dig. Ja. Har jo også meget at sige, det der med, at det kan godt være, at jeg ikke tager stoffer og sådan noget, men derfor kan jeg godt få en psykose i mit eget liv med den angst, jeg render rundt med. Ja. Nå, min skat. Ja. Det var en fornøjelse. Corona-times. Corona-times. Ja, det ville have været meget hyggeligt, og hvis jeg kunne skal have dem her på, jeg ved den ikke hvad. Den på, og stig afsted. Pas på dig. Tak. Og tak, fordi du var med ud at køre. Ja. Altså, pas på dig, jeg sender dig en besked. Ja, ja, præcis. Nu har jeg det hele, har jeg ikke det? Det tror jeg. Vi ses! Hej! Lige rundt om blokken.